Christian, der kommer op til mærket. Fin bumling, lidt rig lille rådudslag. Og så skal han trykke jollen ned, kommer rundt til lup. Samme gjorde sig gældende for OK-jollen. 12. 56, 12, 65. Det er første slagmærkeordning. Og hele OK-jollefeltet kommer med lukrængning på en skæring. Har den 71 kummer. Får ikke rigtig trykket båden ned efter bumlingen, og 12.77 går helt tilbage i båden og stopper den. De går generelt meget langt tilbage i båden, og bådene bliver fuldstændig bremset i mærkerundingen. 30 sekunder til start. Og der er gået 30 sekunder, og Jens er på vej over linjen nu, sammen med optimistjollerne. Og der er 15 sekunder til start. Og der er 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, og der gik starten. Vi har første runding, og 505'eren Tom Bøjland er en kvart bådslængde fra lægeren, men ser ellers godt ud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og ikke. Anden 505 kommer en lille smule overhøjde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tom! Det er uden slagmærk! 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Kommer noget overhøjde. 13.41 ligger flot til. Der er 1 minut til start, og der er loop fordel. Freja ligger godt til, og 17.71 positionerer sig også fint. Eki er på vej op. Og der er 30 sek. Stadigvæk lue fordelen. 17.71 er over linjen. Og der er 14 sekunder. Og Jørgen lægger an til en lue start. Spændende at få plads. Og der er start nu. Fik ikke plads. Feltet er over, og der er nu 1 minut til start, og der er stadigvæk lue fordel. Der er
40 sekunder til start. Der er cirka 1 meter per sekund. Der er 30 sekunder til start. Fordelen er nu flyttet ned til læ. 17.71 over linjen. Og 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sønden 71 får slået godt fri af feltet. Men fordelen var rykket betydeligt op i, eller ned til lægmærk. Og der er 30 sekunder til 5.05'ernes start. Sidste båd er ikke over linjen endnu. Jeg vil sige tæt på linjen. Og der er 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og der start på 5.05'erne. De sidste båd er ikke over linjen endnu. '97 ligger i betydelig vindlag af Finjol Danmark 10 og OKJol 12.65. Og der er fin plads til at vende ind over og komme fri af den vindlag. Og det samme 81.77 ligger og peger for højt. Og har ikke noget tryk i båden. Den 71 ligger i læ af 13.64. Man burde nok overveje at slå væk. Og 81.77. Søger noget vrik sig op igennem feltet. Fint ud for Christian. Han kunne vælge at flade sit sejl en lille smule ved at hale lidt ud og eventuelt hale lidt i gummedhalet, så han får fladet bunden. Og der er 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og det var match 28. start. Får en fin start. Here we got Eki. Yes, quite good balance. Maybe he should ease his mane a little bit and not try to go so reaching when it's that slight wind. Jens ligger i fuldstændig vindlæg, uden måske vælge at bombe væk. Det gør han så der. Først der kommer der spiler på matcherne. Cirka 100 meter fra mærket. Thank you.
Christian kommer til topmærket. Det ser ud som om han har noget overhøjde. I hvert fald ikke rigtigt. Pres i båden. Tom Boylan, der kommer ned nu. Når han med over. Det er heller ikke særlig let det her. Meget ven at arbejde med for Iki. Kommer Jørgen rundt. Lidt tilbage i båden, men dog mere fremme end nogle af de andre. Den 71 etablerer overlap på Europajollen. Og Danmark 5 skal give hele fliten plads. Hele fliten har overlag. Jeg vælger dog at gå bagom. Det kan endnu blive interessant det her. Danmark 5 skulle have givet hele fliten overlap, da de alle sammen havde overlap uden for trebådslængdecirklen på Danmark 5. Danmark 10 forsøger at komme indenom, det gør han også der. Og 13.42 havde ikke overlap på 13.41. Inden den går i runding. Og 13.41 kan ikke nå op til mærket. Og 12.77 har heller ikke overlagt. Men kan fint komme rundt om mærket. Og der er 50 sekunder til start. Og cirka 1 meter per sekund. Og umiddelbart ser det ud til at være lav fordel. Og der er 30 sekunder til starten. Og der er 20 sekunder til starten. Umiddelbart ser det ud til, at feltet er et stykke fra linjen. Og der er 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og starten gik der. 10 sekunder efter starten.
Det er 30 sekunder efter start. Og hjørne over linjen. 40 sekunder, 35 sekunder efter start. Det er 40 sekunder efter start. Og vi har stadigvæk nogle både, der ikke er over linjen. 5.05'erne er ved at gå i start. Og der er 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Skud. 5.05'erne. Og de sidste OK-joller er ved at være over linjen et minut efter start.